Hej venner, og velkommen til den her video, jeg sætter lige her. Sådan. Jeg har lige været i fitness, og det er ret lang tid siden, jeg har været det. Men i dag, der skal jeg lave en What I Eat In A Day her på Bali. Jeg ved ikke, om det er min første video, der kommer ud fra Bali, men hvis det er, så hej. Jeg er på Bali, og det har jeg været de sidste 3 uger. Jeg er her en uge mere, og så skal jeg hjem til Danmark, så skal jeg på skifer, jeg skal til LA. Jeg har mig et lille timer for my life her i 2020. Og jeg ved godt, jeg ser ret bleg ud, men jeg er faktisk semi-brun hjemme. Jeg håber, I kan høre mig. Vi er på en café, en morgenmadsrestaurant, der hedder Great. Og der har vi været ret mange gange. Jeg har bestilt en chia halløj med noget smoothie ombå. Og en plain omelet, fordi at jeg skal have et eller andet, der sådan er godt på min mave nu. Så har jeg fået en omelet med 2 æg, i stedet for 1 åbenbart, men det er fint. So that is pretty fucking good. I am very fucking hungry, so I'm gonna eat this. Så har jeg bestilt, eller har fået den her. Det er fucking frødder. Det er det mest. Den smager så godt. Jeg har aldrig smagt noget, der smager så godt. What is it made of? The banana. And strawberry. And coconut milk. Den skal jeg spise nu, fordi jeg er sulten. Oh, der er fugleklatter her. Hej venner. Det er senere på dagen, klokken er 12. Og jeg er ikke sulten. Jeg kan ikke huske, hvad tid vi spiste. Vi måske spiste ved 8-tiden. Og klokken er 12, 8, 9, 10. What? Hvad fanden har jeg lavet i 4 timer? Det ved jeg ikke. Nå. Men vi skal på stranden nu, mig og Line. Og jeg køber noget mad inden, eller måske en smoothie, eller et eller andet, fordi at jeg har virkelig ondt i min mave. Ej, måske en majskolbe. Fuck, det kunne jeg godt. Det tror jeg faktisk, jeg gør. Ja, vi skal i hvert fald på stranden om lidt. Og sol, for jeg skal hjem om 0 dage. Nå venner, jeg har bestilt mad, og det er en mexicansk bolle. Der er noget avocado, eller noget guac, så er der noget fake kød. Alt er vegansk. Og så er der noget salat, noget bønnehalløj, noget tomat og noget, der smager fucking godt. Og jeg er mega sulten, så det skal jeg bare spise nu. Hey venner, klokken er lige nu 17.15. Og jeg har lige bestilt mig en smoothie bowl fra Penny Lane. Der er noget jordbær, noget kiwi, noget granola, noget alt muligt. Den skal jeg simpelthen have nu, jeg er så sulten. Og Line har fået vegan. What are you doing? It got opened. But where is the rice paper? It's gone. No. Where is it? Hey venner, klokken er lige nu 9:30, og jeg har lige spist aftensmad. Og det jeg fik til aftensmad, det var en tallerken, og så var der noget tun på, som var, tror jeg, var mega lynstegt, altså bare lige på ydersiden, og så var det dyppet i noget sesam. Og så var der noget teriyaki sauce dressing-agtigt i den sorte bøtte, og så var der en anden dressing i den anden bøtte, og det smagte fucking godt. Og så var der sådan en lille salat af noget helt basic salat med en lille dressing ovenpå der også. Og så var der ris, og så fik jeg et glas rødvin. Og det var rigtig meningen, at jeg skulle med på en bar her nu. Pretty Poison. Men jeg har fucking mange mavekramper, fordi jeg har menstruations. Men ja, smagte sygt godt. Så i dag, der har jeg faktisk fået 4 måltider. Morgenmad, som var på Crate. Frokost fra I Am Vegan Babe. Lille mellemting, som var en smoothie bowl, som smagte af slåsajs. Og så fik jeg det her aftensmad. Så det var faktisk bare det, jeg spiste i dag. Jeg har ikke snakket, fordi det gør man ikke rigtig hernede. Jeg har lige puttet lys på. Hvis jeg skulle snakke, skulle det være en banan, fordi jeg var sulten, men ellers så du snakker ikke rigtig. Du spiser måltider, som er frødderen. Det her, det er mig efter med aftensmaden. Og det her, det er min timeline. Jeg ved godt, at jeg ikke har snakket så meget i den her video, men jeg har det lidt lol over at smaske et kamera op i hovedet på folk, som jeg kun har kendt i så kort tid-agtigt. Sådan, vi er kommet ret tæt på hinanden. Men det er bare det der med, at man altså sådan, jeg bare smækker sådan kamera op i hovedet på dem. Så det synes jeg er mindre nice. Men ja, og jeg er virkelig ked af, at der ikke rigtig er kommet så meget ud her for Bali. Men jeg har virkelig bare nydt det, og jeg har, altså jeg har synes bare hygget mig og haft et liv. Slappet af og nydt, at jeg, altså, man tænker virkelig over mange ting, når man er på sådan her tur, fordi at du sådan, jeg er alene afsted, og jeg møder mennesker, og jeg er sammen med mennesker, og sådan, som jeg ikke kendte i forvejen, og du ved, alt er bare spændende, og man lader sig selv fucking meget kende og sådan noget. Jeg er ikke fuld, hvis nogen skulle tro det. Jeg skal have meget mere end et glas vin, før jeg kan mærke det. Men ja, jeg vil egentlig hoppe i seng nu, fordi at jeg er pikke træt. Og min mavekramp er lige stoppet med at gøre ondt, og de andre er sikkert lige ankommet til Pretty Poison.
Så det er lidt noget andet. Jeg vil se noget X-Factor, for det er det hyggeligste i verden. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I tog med. Og grunden til, at man har råd til at gå ud hver dag hernede og spise, det er, fordi det er fucking billigt. Det er halv pris, hvis ikke mere end halv pris, billigere end derhjemme. Altså en smoothie bowl på Crate, og alt på Crate koster 55.000 af deres penge. Det halverer jeg. Så 27 kroner koster en, altså basically alt på Crate. Det er fucking lækker mad. Så life er cheap as fuck hernede. Og vi bor lige nu sådan noget, jeg tror det er 70 kroner per nat på det her homestay, og det er ret billigt. Hej venner. What the fuck? That's so good. Thank you. Fordi at jeg var så fucking dårlig i går, you can just be, it's okay. What do they have? It sounds amazing. Avocado, wasabi toast, kimchi toast, grillada. Cecilia, come out of pancake. Nå, men jeg fortsætter igen i dag, fordi jeg var fucking dårlig til det i går. Jeg ved ikke hvorfor. Så i dag, der skal jeg også vise, hvad jeg spiser, og vi sidder faktisk... Jeg ved ikke, hvad det her sted hedder. Det der sted, lige over for Copenhagen, som smager fucking godt. Så nu håber vi, det her smager godt. Jeg ved ikke, hvad jeg vil have nu. Så jeg har bestilt en ice latte på coconut. Kokosnød. Coconut milk. Det lyder meget bedre. Fordi det smager fucking godt. Det får jeg hele tiden hernede. Det er sygt lækkert. Og så har jeg bestilt en smoothie bowl med ananas, mango, banan og noget... Jeg ved ikke, hvad der er på toppen. Men det har jeg bestilt. Jeg æder smoothie hernede, som om det var vand. Men jeg har faktisk ikke rigtig lyst til smoothie bowl, men jeg har heller ikke lyst til en avocado wasabi toast. Jeg har fået min smoothie bowl. Jeg har lige begyndt at spise af den. Der er ananas, banan, mango, sådan noget mærkelig granola, noget dragon fruit, jordbær og banan. Og den der kaffe, det er det klammeste, jeg nogensinde har fået, så den skal jeg ikke have. Så hej. Vi er lige gået hen for at spise frokost på en café, der hedder Motion. Og jeg har bestilt en chicken salat og en juice. Og det kommer lige om lidt. Jeg glemmer det hele tiden. Men jeg har drukket noget af min ananas smoothie. Der er også noget ingefær i, men den er lidt tyk lige nu. Men den er god. Så er der mad. Fuck, hvor foderen. Jeg glæder mig sygt meget til at spise det her. Jeg skal spise nu. Så er jeg færdig. Det smagte fucking godt. Vi skal hen og spise aftensmad her om 2 sekunder, men jeg tager ikke mit kamera med, fordi at jeg er bange for, at det bliver stjålet. Så jeg kommer til at tage resten på min telefon.